Velkommen til årets musical 9. A. Jeg hedder Sigurd Brøndum, jeg er skoleleder på Nordskolen. Og jeg hedder Christine Nygaard, og jeg er afdelingsleder for udskoling på begge matrikler. Og jeg hedder Charlotte Nielsine Bøger, og jeg sidder som leder for ungdomsskolen. Det her fantastiske projekt, det er jo et projekt, som er startet op for et stykke tid siden, og det er et godt samarbejde mellem Nordskolen på tværs og ungdomsskolen. Og det her, det handler om at gå på tværs af vores distrikter. Det også handler om, det er, at vi har et ønske om at løfte den opgave, der hedder Roskilde Musikby. Vi vil rigtig gerne støtte op om musikken, og det vil vi gøre på en alsidig måde og vise jer derhjemme. Ungdomsskolen har været med i det her en del år, og vi synes, det er en fed opgave at få lov til at spænde folkeskolen endnu bedre. Ja. Det spiller. Ja. Ja. Og det er jo ikke kun dem, der står på scenen, som er en del af den her musical. Der er jo enormt meget, der skal til, for at sådan en musical overhovedet kan lade sig gøre. Og det bidrager alle de forskellige valgfag, vi har til. Så nu vil vi gerne tage med ud og besøge alle vores mega gode valgfag. Jeg står med Frederik, og med Frederik fra 9. årgang, der har haft madkundskab hele året. Hvordan har det været? Hvad har været særligt fedt ved at have madkundskab som valghold? Det er fedt at spise mad. Vores lærer Tom, han er også en god madkundskabslærer. Ja. Er der nogle retter, der har været særlig gode? Jamen, der vi lavet oksefilet med banæssauce. Okay. Det vi lavet. Det lyder meget godt. Og andelov med brun sovs og brun sovs. Det fede ting er vel at se, hvordan de kan samarbejde i de forskellige køkkener, og hvordan de kan få lavet noget mad, når man egentlig tænker, at det er lidt kaos i starten, og så få noget ender med og være noget god mad. Står vi her hos Jatto? Ja. Hovedarkitekterne bag alle kulisserne, eller hvad? Det kan man godt kalde Det kan man godt kalde det. Ja. Hvad har I lavet? Jamen, her kan vi se de 2 reoler, vi har lavet. Så skal vi putte nogle låger på, som ligger derovre. Og så skal vi lave nogle rekvisitter, som vi kan putte ind i dem. Ja. Hvad er det meningen, at vi gerne vil have alle de her forskellige kasser i hovedet? At vise, hvad karaktererne er, og hvad de laver. Jeg har fundet Niels, som jo har haft medievalgfaget i år. Og kan du ikke fortælle lidt om, hvad I har lavet, og hvordan det har været? Jo, altså vi satte os for at have en rolle under forestillingen, hvor elever skal filme, og de skal tage nogle billeder under forestillingen. Så vi har brugt rigtig lang tid i starten på, at vi lærte noget om beskæring og vinkler og perspektiver, og hvordan vi redigerer både små videoklip og billeder. Og så er de sådan løbende været ude og besøge de forskellige værksteder og tage noget. Så i den her uge er de i fuld gang med at lave det er så plakatmateriale, eller det er forskellige ting, som har noget at gøre med forestillingen. Fedt. Og jeg kan jo se, at der sidder nogle elever herovre, så tænker vi lige kan gå og kigge lidt på og se, hvad I laver. Jo, men vi er i gang med at lave nogle plakater om menuen til restauranten. Vi har været ude og prøvet nogle forskellige ting og lært en masse om, hvordan man tager forskellige billeder i forskellige vinkler. Fedt. Så er vi bag scenen, og jeg kan se, at der står nogle valgfagslærer herovre, så lad os lige gå over og snakke med dem. Det er jo et benhårdt projekt, som kræver rigtig meget af de unge mennesker. De skal jo både lære en masse sange, og der er en masse replikker og en masse disciplin ind i det også. Så det er vi fuld gang med. Kammeratskab ved at være på, når man ikke er på, og bakke op omkring hinanden og være et hold. Jeg står her med orkestret, som spillede sammen med Andreas Oddbjerg, Boksen i... Det var jeg, ikke også? Jo. Det var jeg heldig at stå her. Hvad spiller du på? Jeg spiller på guitar. Ja. Hvad spiller du på? Jamen, jeg spiller på keyboard. Ja. Har det været svært at nå alle de numre her? Ja, altså, men vi har haft god tid med alle de lektioner, vi har haft. Jeg er ikke i tvivl om, at når vi når hen til at være færdige med forestillingen og har spillet den, at så har de unge mennesker haft det sjovt, når de har fået fællesskab. Det er ikke også det vigtigste, jo. Når man laver kunst og kultur, at der er et fællesskab. Jo, men der kan også nogle gange godt være et, synes jeg, lidt stort fokus på, hvad er slutproduktet frem for, hvordan man vil hen. Ja.
Så her har vi et fantastisk slutprodukt, men jeg har faktisk haft en bedre proces. Ja. Det var det. Nu har vi besøgt alle valgfagene. Det er sådan, at boden er åben, så I kan nå at købe lidt godt til ganen. Og så er vi klar til første akt. Rigtig god fornøjelse.